Åh, oh, ja. Så vil man jo godt med klokken og slå. Ja. Men jeg får også kun mit far den. Nej. Mig om sommeren. Jeg tror ikke engang, jeg har lidt over, så du ikke spiller. Ja, det har vi, men det var jo en halv time. Men vi kan da bare købe et, der er noget power. Ja, ja. Det er, jeg vil se det, han er kommet og bruger. Han er kommet og bruger. Han er lige så død som hovedet. Ja, ja. Ja. Kravl bagen ud af stolen. Jamen, der sidder folk over det hele. Ja. Jeg skal hjælpe dig. Og så er jeg mamma, kan lige nå den. Og det var vi jo så ked af. Vi er så mange musikere herovre og spillemænd, og de vil alle sammen så gerne spille for jer. Så det er utrolig dejligt. Det må vi altså lige prøve at holde ved lige. Men i hvert fald er det rigtig, rigtig skønt at se så mange. Tusind tak skal I have. Og så kan jeg lige fortælle, lige allerførst så kommer Pindsvinet, men det hører jeg lige lidt, det fortæller bandet lige lidt om. Og så er det, kommer der et orkester, der hedder Træforkesteret. Og så kommer der et tredje orkester, som tror jeg nok er lidt sådan sammensat. Det vil jeg lige være helt, men det er spillemænd alle sammen herovre på pladsen. Det er jøl og pampen, siger de. Så velkommen alle sammen. Så går der bandet over lige her. Fordi I er kommet her i dag. Det betyder meget for os. Vi er et botilbud, en selvejende institution, som ligger over ved her så. Vi hjælper 7 borgere i hverdagen med at få et godt liv. Det har vi nu gjort siden 2000. Og det er vigtigt at have musik med i livet, fordi det giver glæde og godt humør. Og det vil vi gerne samle på. Vi samler på solskinstimerne og de gode dage. Og derfor har vi i mange år haft et orkester, og de øver en gang om ugen. Og nu skal I høre lidt af det, de har nået. I år har vi igen lavet en CD, fordi det er godt at have et mål med det, vi gør. Så kan I hygge jer, og tak fordi I kom. Yeah.
sind de så en tår. Han så, hvad der skete, da jeg sagde godnat.
som går ned til jorden, for en mange svarer vist, hvad er op, der har gjort. Men der er en til at hente, en industri har fyldt ud på en opbeskidt af lort. Før vi kan tyde langs på strandet, og ned i rækken hule i 10.000 liv. Nu kan jeg få dem i olie til for en pris, for der sommernatten, fordi den venter vi jo lidt på.
Og det er, vi skal gå hånd i hånd hele livet. Thank you.
Ja, det er. Det ser rigtig godt ud. Jeg synes også, det hjælper noget. Jeg skal lige have lavet noget lys, og ikke skide bar. Ja, ja. Det er jo en kold. I år, der har vi simpelthen øvet os en hel dag. Ja. Jeg vil så sige, at der var 8 numre, vi ikke nåede at øve på. Det hører jeg senere, når vi når dertil. Men vi er klar til at spille, og vi forventer, at der er nogen, der gider danse. Så går vi bare ud og drikker kaffe. Det er op til jer. 1, 2, er I klar?
Vi er ikke en ski om, hvad I kan klikke
skal jeg tænke af med mamse, der hedder Louise. Jeg har Louise, og hun er blevet dejlig til. Men jeg er brummeret, og hun har en store lys. Men i stedet af den, mens jeg hjælper på. Så der er bare huset klumset, sætter hun ind til dansk på. Selv er jeg ikke særlig vild med rockmusik. Sidst jeg var koncert, så jeg var jo fuld af mig. Jeg har set Louise, hvor vi er vi så mange klub. Jeg har set Louise, hvor vi er hul, stop, hul. Meget apropos. Thank you.
Tusind tak til de her fantastiske musikere her.
Jeg kan bare lige sige, at de kommer her bare for at støtte os hver eneste år. Og de skal aldrig have en skid på. Ja, det er bare fantastisk. Så jeg synes, de fortjener en kæmpe stor op. Tusind tak til jer. Så skal vi det. Alright.
standing in her wedding gown. When we reached the altar, an awful curse began. Right there the wheel fell off the wagon again. Bring up the bottles, bring all the cheers. Mr. Bartender, I'll have another beer. Tomorrow I'll be hurting when that awful pain begins. The wheel fell off the wagon and I'm getting wild again. That was Friday morning when we set the sail, and we were not far away from land. And there was a spot of a lovely girl of man in the cup, in the glass, in the hand. And the ocean waved to the low, and the stormy winds to blow. When we poor sailors are skipping at the top, while our lovers lay down below, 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 while our lovers lay down below. They were eager to ask for our gold. Oh,
ringe, hvor de ringe, hvor de lykkes, de er det. Så er det svært, når vi er ene, er vi to så godt ene. Thank you.
thing I know immediately. Hvad hedder det? Det er jeg. Og jeg bliver ned og ned. Hvad er det? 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 Hvad er
Thank you.
Yeah.
said goodbye. La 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 la. Wake up, hello, I did see a lie. La la la. Point me then, even tap as peace above. La la la. I saw you then, I say you'll be high. La la la. Laughing is filled with COVID-19. For at få sådan et fantastisk træf op at stå. Skal vi ikke give dem en kæmpe, kæmpe applaus? Tusind, tusind tak for en fantastisk weekend. Og herfra skal også lyde en fantastisk stor tak til alle I dejlige musikere. Vi har haft fantastisk mange sjove episoder, både herovre bag ved her på scenen. Og tusind tak til alle jer som publikummer. I er bare dejlige at være sammen med. Herfra skal det lyde. Tak for i år. Håber vi ses næste år. Vel. Jeg vil benytte lejligheden til at sige tusind tak. Både til... Især til de fantastiske musikere. Jeg kan jo godt huske, da vi begyndte med det her, det var saftsusme ikke til at få nogen til at spille for os. Der var bare, vi kunne prøve, om vi kunne få det til noget. Men det synes jeg faktisk, at det er bevist. Det er sådan i dag, at der er faktisk flere musikere og orkester, der melder sig til, end vi overhovedet har plads til. Så det problem, det er faktisk helt over, og det er da så dejligt. Og nu er det så til at sortere i stedet for. Ja, det er jo så det. Men det er da fantastisk. Vi fik at vide, at det kunne vi lige så godt glemme alt om. Det kunne vi fandme for det, nej. Men det synes jeg da helt sikkert, det er da lykkedes rigtig godt. Tusind tak til alle de fantastiske orkester, vi har haft. Og så skal der også lyde en stor tak til vores dansere. Det er jo så dejligt at se. Dansegulvet, det er jo... Hele tiden kørt, og det er så skønt at se på, at de danser, de er rigtig, rigtig dygtige til det. Det synes jeg, det er så flot at se på. Tusind tak til dem. Og så skal der lyde en stor tak til Højgården, Conny og Niels og hele staben. Jeg tror nok, det er første gang, jeg har set Niels, han indrømmer det aldrig, men der var lidt panik på i går aften. Men jeg kan fandme for ham, det er indrømme, desværre. Men jeg tror, han svedte, det tror jeg. Det er første gang, at det var lige før, han skulle til at finde... jeg tror nok, hans fryser og hans skab rundt om, de er ved at tømme. Og det er faktisk ikke så godt, fordi vi plejer altid at skære rester her til aften. Jeg er spændt på, om det er lidt okay, ja. Jamen, han sagde, at det sidste krampetræk, det var boller i karmen. Det var hun helt bekendt at komme med. Nej, det er rigtigt. Så tusind tak til alle på Højgården for det fantastiske samarbejde, vi har. Og så skal der lyde en kæmpe stor tak til alle de frivillige, vi har. De kommer simpelthen 14 dage før næsten.
og er klar til at gå i gang, og de knokler løs. Tusind tak skal I have, uden jer så gode søndag, han ikke kan så gøre. Så tusind tak. En stor hånd til dem, jeg hører fra. Og så skal der selvfølgelig lyde en stor tak til Jytte. Jo, hun sidder lige her. Tusind tak, Jytte. Vi er så glade for, at vi har dig, fordi det er virkelig en stor hjælp for os. Og hun er så pissegod til jer. Og hun kender dem alle sammen, der er. Så tusind tak, Jytte. Vi håber, du kommer igen næste år. Og så tror jeg sådan set, at jeg har lige tusind tak til bestyrelsen for kampen. Indimellem så har vi sgu lidt kampe sådan, men sådan skal det jo være. Tusind tak til dem også. Okay. Ellers så har jeg faktisk ikke så meget mere. Vi vil meget gerne have det, at I vil være med til at synge de to sange, vi har der i efter. Som vi plejer, som afslutning. Børge, kom herop. Det skal jeg ikke trække for. Der er I andre, I må også godt komme. Skal du være med herop? Ja, og der er jo en hel masse musikere. Jeg kan se, der er også en ny med, Frederik. Ja, også kommet med. Hvor er det dejligt. Super. Ja, bortset fra, at han er svensk, og så er det okay. Det kan han jo ikke derfor. Ja, Børge. Ja. Det er fedt det her. Jeg har to trompeter i retten. Jeg kan ikke høre en eneste harmonika. Nå, ups. Ja. Så skal vi lige have hjemme på valsen. Så må vi få lov at pakke teltene ind. Ja. Solen den skinner og skyer mere.
kan nu med spille med. Jeg skal til ham og bunden fra Monika træk. Så synes igen. Stor vi lide, kører på en ældre større.